Hej, her er biltesteren og Skoda Octavia RS EV. Skoda vil meget gerne her i 2021 nå et mål, der hedder, at halvdelen af mærkets samlede salg, ikke bare her i landet, men i hele Europa, skal være såkaldt elektrificerede biler, altså dem, der hedder EV til efternavn. Og der har Skoda jo meget snart den fuldelektriske Enyaq som bannerfører, men EV er også plug-in hybrid, og her har Skoda jo min yndlingsskoda Superb som plug-in, og den her Octavia som plug-in-hybrid. Octavia fås faktisk også som mild hybrid. Octavia fås som plug-in-hybrid i to udgaver. Den lille variant med en effekt på, hvad der svarer til 204 hestekræfter. Her startprisen 320.000 kroner. Smider du yderligere 70.000, så kan du vælge den her RS EV, som har en effekt på 245 hestekræfter. Men det er ikke kun de 41 ekstra hypper, du betaler mere for. Du får nemlig så meget mere bil i at vælge den her RS EV frem for lillebror. Det vender jeg tilbage til. Og hvis du bare er en lille smule bilinteresseret, og det er du jo nok, for ellers så kigger du vel ikke med her, så ved du nok godt, at når en Skoda hedder noget med RS, eller faktisk er det VRS, men i daglig tale bare RS, som står for rallysport, så er det fordi, at bilen er en potent lille bandit, som giver dig garanti for at være først over krydset hver gang. Eller sådan plejer det at være. Fordi nu er RS med den lille krølle EV i halen lidt noget andet. Væk er den her potente badass-attitude, som Octavia RS havde en del af før, fra en 2-liters motor med 4 cylindre, og selvom den kun havde 4 cylindre, så havde den faktisk rigtig fed motorlyd og 0-100 tid på lidt under 7 sekunder. Det var før den her bølge med plug-in-hybrider blev skyllet ind over os. Nu har Octavia RS ingen motorlyd fra en 1,4 liters benziner i kombination med en elmotor. Den er også blevet noget tungere og noget langsommere på 0-100. Et halvt sekund er den blevet langsommere, fordi den slæber rundt på det her kæmpe store plug-in-hybrid-batteri på 13,2 kWh. Den nye Octavia RS her er nemlig ikke længere som før. Der blæser nye vinde i automobilverdenen med alle de her elektrificerede biler, vi ser vælte ud på markedet lige for tiden. Hvor Skoda så prøver på at holde nyt liv i begrebet RS ved at putte det i en plug-in-hybrid. Selvom de nok godt inderst inde ved, at en plug-in-hybrid aldrig sådan 100% bliver en rallysport, en RS'er som før. Derfor skal der satses på andre dyder, og her er det tydeligt at mærke, at Skoda satser benhårdt på komfort og deres Simply Clever-strategi. Simply Clever vender jeg tilbage til sidst i videoen her, for jeg vil godt lige blive ved det med komforten, for her har Skoda virkelig gjort rent bord. I den her er der komfort som i en langt dyrere luksusbil. Altså bare sådan noget som materialevalget herinde i kabinen, det er vildt lækkert. Det oser af kvalitet over hele linjen. Sæderne. Det er sportsæder, som er i bilen her, men de er faktisk rigtig gode og har en rigtig god støtte, også til store mennesker som jeg. Og nu er jeg så nødt til at gå et halvt år tilbage i tiden, hvor jeg sidst kørte Octavia, for der var lige nogle problemer der. Jeg holder lige ind her, fordi jeg har fået en del henvendelser på Facebook, mails, telefonopkald. Alle fra ejere af den nye Octavia, der næsten samstemmende fortæller det samme. De har problemer med bilens software. Jeg har noteret mig nogle af de forskellige ting, for det er ret vigtigt. Det her lane assist virker ikke, fartpiloten slår fra, start og stop slår pludselig fra, navigationen virker ikke, nødbremse, der pludselig aktiveres uden grund, og Skoda Connect, som ikke virker, USB, der ikke vil lade, og meget andet. Og det er bare øv. Jeg har faktisk også på den her oplevet et par gange, at softwaren skabte sig. Altså frontassistenten, den slog lige pludselig fra. Infotainmentskærmen, bilens elektroniske nervesystem, slog bare sådan lige pludselig fra, gik ud. 30 sekunder efter var der liv i den igen godt nok, men alligevel, det må bare ikke ske. Så jeg kan kun igen opfordre Skoda til at få det her fikset meget snart. Og nu er der som sagt gået et halvt år. Mon Skoda har fået styr på de her softwareproblemer? Jeg trækker lige spændingen lidt, mens jeg fortæller, at jeg har kørt 1981 km i bilen her nu. Jeg har været i Frederikshavn, i København og på Sydfyn, og det er sket uden softwareproblemer. Skoda har løst problemet. Og det må man alligevel give Skoda, fordi hvis der er noget, de er gode til, nu ved jeg godt, det er Volkswagen, der i sidste ende har majoriteten, men Skoda får faktisk lov til at styre en del selv. De er nemlig rigtig gode til at lytte til deres kunder og få løst de her problemer lige så snart det overhovedet er muligt. Og der har altså ikke været noget i den her, mens jeg har kørt de her knap 2.000 km. Lad mig sige det på den måde, at jeg lige her er rigtig glad for min Clever hjemmeladestander, som har givet mig lige knap 50 km strøm hver eneste dag. Jeg gider simpelthen ikke spille tid ved en offentlig ladestander. Og det har så gjort, at mit brændstofforbrug i den her uge er noget højere. Men det gør jo ikke bilen ringere.
Der kan jo også kun være omkring 40 liter i tanken på bilen her. Den kører vildt godt, og jeg mærker faktisk ikke, at den har en vægt på næsten 1800 kilo. Jeg er normalt ikke til adaptiv fartpilot, men lige præcis i den her, der virker den adaptive fartpilot rigtig godt. Den er hurtig til at accelerere, og det er simpelthen et must, når man kører med adaptiv fartpilot. Så har den en travel assist, som følger trafikken foran dig. Den gør, at jeg som fører kan slappe lidt mere af. Ved køkørsel, der stopper den helt automatisk, og når bilen foran begynder at køre, så triller Octavia RS stille og roligt afsted igen. Den holder mig i vognbanen og følger fint bilerne foran mig. Den har matrixlygter som standard, som lige er den tand skarpere end de almindelige fuld LED-lygter, som jo normalt giver et rigtig godt lys. Det er altså bare noget bedre i den her. Især den automatiske op- og nedblænding virker sindssygt godt. 6-trins DSG-gear. Ja, den passer jo egentlig bare sit job, men især ved kickdown kunne jeg altså godt lige bruge noget mere respons. Skoda, ikke bare Octavia, men Skoda generelt, går jo for at være med helt fremme, når det handler om rummeligheden. Og heromme på bagsædet af Octavia RS EV, der sidder jeg fint med mine 186 cm i højden, og også til min knæ har jeg rigtig god plads. Omkring bagagerummet, der er Octavia jo fuldstændig outstanding. Altså den almindelige Octavia, den der ikke har plug-in hybridmotor, har jo et bagagerum, der rummer 640 liter. Den her, som jo er en plug-in hybrid, der sluger batteriet jo noget af pladsen, som så gør, at bagagerummet bliver lidt mindre. Men alligevel 490 liter rummer bagagerummet, eller hvad der svarer til 38 rammer af den nye 20 styks fra Heineken. Og så var der jo lige det der med de praktiske Simply Clever løsninger, som jeg snakkede om tidligere. Hvis der er noget Skoda er rigtig gode til, så er det netop at have styr på alle de her praktiske løsninger. Og en af de allerfedeste, det er faktisk meget simpelt, og det er egentlig ufatteligt, der ikke er andre, der har fundet på det noget før. For prøv at se her, den her lille anordning til, når man skal hælde sprinklervæske på, så sprinklervæsken ikke vælter ud over hele motorrummet. Og nu ved jeg ikke, om du er en af dem, der stadig bruger en fysisk parkeringsbillet, men hvis du er det, så bliver du rigtig glad for dimsen, der sidder lige her, fordi der sidder nemlig sådan en parkeringsbilletholder. Og her i døren, der er der en børste til at børste sne af bilen med, når det er snevejr. Og i modsat side, der sidder der en paraply. Og heromme på bagsædet, der er en af Simply Clever-løsningerne en holder til mobilen. Og bagved den er der en lomme til blade eller magasiner. Hvor tit har du ikke været ude at handle, hvor dine dagligvarer så efterfølgende ligger og roder rundt i bagagerummet? Det undgår du med Skoda Simply Clever bagagerum, for heromme er der kroge til dine indkøbsposer, to i hver side. Den sidste Simply Clever løsning, jeg gerne vil vise dig, det er den her helt almindelige isskraber. Den fungerer også som forstørrelsesglas, hvis du har brug for det. Og derudover virker den også som dækmønstermåler, så du kan se, hvornår du skal skifte dæk på din Octavia. De her Simply Clever løsninger, som jeg lige har vist dig, er blot et lille udpluk af de op mod 50 Simply Clever løsninger, som Skoda tilbyder. For hvis der er noget Skoda er, så er det netop at være praktisk.